Luk øjnene. Nogle gange har du ondt et sted i kroppen, og der er ingen grund til det. Ondt i maven, trykken i brystet, hovedpine, træthed, der ikke forsvinder, selvom du har sovet. Og nogen siger, det er bare stress, det er bare i hovedet. Men det er ikke bare noget. Din krop taler til dig, og den lyver aldrig. Når du er bange, trækker maven sig sammen. Når du er ked af det, bliver brystet tungt. Når du holder noget inde, spænder du i skuldrene. Det er ikke noget, du finder på. Det er din krop, der mærker det, du ikke siger med ord. Prøv det nu. Scan din krop langsomt. Start ved fødderne. Gå opad. Ben, mave, bryst, skuldre, nakke, kæbe, pande. Er der et sted, der er stramt, tungt, varmt, koldt? Du behøver ikke ændre noget. Bare mærk det. Bare sige, okay, du er der. Nogle gange vil kroppen have, at du stopper, og du gør det ikke, fordi du skal videre, fordi der er mere at gøre. Men kroppen husker. Den husker alt det, du skubbede væk, og en dag banker det på. Du behøver ikke forstå alt, hvad kroppen siger. Du behøver bare lytte. Ligesom du ville lytte til en ven, der prøver at fortælle dig noget vigtigt. Din krop er din ven. Den har båret dig hertil. Den gør alt, den kan. Næste gang du har ondt et sted, og der ikke er en grund, prøv at spørge, hvad prøver du at sige? Svaret kommer ikke altid med det samme, men spørgsmålet er nok. Træk vejret ind. Mærk hele din krop.
langsomt ud. Tak fordi du lyttede. Åbn øjnene, når du er klar.